Hvad så Minecraft? Så er vi sgu tilbage. Ja, jeg laver mange Minecraft videoer, men yes, det håber jeg der er i orden. Det bliver nok også det jeg primært laver. Ja, nu glemte jeg troede jeg var begyndt at optage, da jeg startede på den her singleplayer, men ja, det var jeg ikke. Jeg har valgt ikke at tage X-ray på, det er yes. Okay, det blev lidt ansvagt. Nå. Men jeg har heller ikke lavet så meget alligevel. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad jeg har proppet i den. Seriøst, hvorfor kan jeg ikke komme op her? Kom så. Kom nu for susen. Nå. Vi tager bare en lang vej ud, når man sådan der her. Så jeg har så tænkt mig, at der skal være et maleri her, og sådan lidt hvert. Hvorfor kan jeg egentlig ikke komme op her? Lort. Nå. Jeg har lavet en trappe, og så har jeg så lavet chest og dig. Nå, der var den med jern. Men ja, så det jeg primært har tænkt mig at lave her, det er et lille hus, fiskedam måske, som er bro over til skoven, også derover der er vist nogle miner derovre, og det har været der jeg startede. Og nu skal jeg se, jeg har den nemlig ikke på fredelig, så vi skal skynde os. Altså forlade huset. Så vi går bare i gang med at lave noget træ. Nå, hvorfor har jeg ikke noget træ på mig? Det er bare for dårligt. Nå, det er det vi så går i gang med nu. Men ja, hvis jeg har nogle idéer til nogle forskellige farme, altså jeg er tit spekuleret på sådan noget som hvede og sådan noget. Altså det er jo easy nok at farme, når du skal gøre det i hånden. Men samtidig så tænker jeg, hvis der var en hurtigere måde, hvor du ikke hele tiden skulle til at bruge et lugejern, men en hurtig måde, så du kan få samlet det hele sammen. Så kan det godt være, at du hele tiden skal begynde at luge alligevel, men det kunne jo nu lige være, at der var en nemmere måde, hvis I har noget. Lige nu, så vil jeg tro, der er nok næsten ingen, der vil se min video alligevel. Men ja, man har da lov til at håbe. Håbe for hvad? Det er sådan set rent fritid, det her. Meget sjovt. Men også for at få spurgt ind og få lavet nogle, ja, få nogle idéer til nogle forskellige ting. Så I smider bare et smider. Det er der så mange der siger, men lige hvad jeg synes det er åndssvagt. Ja, okay, vi skal finde noget med jern. Finde noget med jern, så vi kan komme ind. Ved du hvad, nu bytter jeg to ud. Det var da godt nok ved at være provokerende. Men yes, det er jo sådan lidt eller det. Nå, havde vi ikke noget jern her et andet sted? Det var der jeg fandt det. Ja, okay, vi skulle finde en skov. Ved du hvad, vi laver en skov nu. Og så, jeg tog dig der, og dig der. Perfekt. Nå, så laver vi dig der, og dig. Ja. Sådan der. Ja. Men lægger bare nogle idéer i kommentarer. Skriver nogle idéer. Ja, se, det lyder godt. Skriver. Kæft, mand. Nå, den skal så føre ned. Ved du hvad, så laver jeg sådan en togbane her lige ved siden af. Ja, det bliver godt. Godnat. Ja, det var så lige hendes pappa. Jeg ved ikke lige hvor smart det er at have det i videoen, men ja, det må I da lige leve med. Kæft, jeg fik et chok. Nå, vi miner videre, og lad mig se, hvorfor en højde vi er på nu. Også, det var ikke der, det var bare. Var det kontrol 1? Også, nej. Der. Nej, ja. Der. Nej. Der. Der var den, ja. Vi er på lag. Hvor i alverden er det, man ser det henne? Hold op. Kæft, men det skal ikke lige tage jer af. Jeg er ikke vant til at bruge det her. Nå. Yes.
Nå, ved du hvad, jeg tæller bare mine blogs her senere. Men ja, det skal nok blive interessant det her. Som sagt, jeg er stadigvæk nybegynder, så jeg har ikke en skid forstand på, hvad man skal sige i en video. Bare håbe på, at man kan lide folk, der sidder og ser, der spiller. Igen, det her det er ren og skær fritid, og for at lære noget nyt. For at se, om jeg kan lære noget, hvad andre de ved, som tænker, haha, han er godt nok dårlig, hvorfor gjorde han ikke bare det? Jamen så skriv det i kommentaren, for så det er dejligt at lave noget nyt. Det er sådan set den eneste grund til at lave de her videoer her. Eller, ja, som jeg ikke har så mange inden lige nu, det er min 3. video. Og det er min første singleplayer, så de her videoer her, inde på den her singleplayer, dem kommer der nok et par stykker af. Så det er nok det eneste, I kan være sikre på. Jeg kan godt lide at se i, men jeg regner ikke med, at der sådan rigtig kommer noget, som vil genere noget. Genere nogen. Oh my god, jeg tager lidt spawner klokken den er 10. Det er som at sidde og tale til ingenting. Hvorfor er der ikke kommet zombier? Nå, det er fint nok. Jeg har sikkert slået den på Frederik. Det er sgu dejligt. Så pludselig man ikke at sidde og magte med det. Nå, det var nogle træ, jeg skal bruge på grunden, og jeg skal lave nogle trapper. Trapper, la. Oh yeah. Trapper. Vi laver det en til. En til. Dirty. 1 og 2 og 3 og 4. Hvis du skal op, så har du dem her. Hvis du skal ned, så har du nogle andre. Nej, ved du hvad, jeg kan faktisk også lave en togvogn. Så den ene det er med redstone, og den anden det er nedad. Der kan man sådan set bruge den begge to, men det var mere sådan for noget trafikmæssigt. Men det kan jeg jo ikke bruge til en skid, når det alligevel bare skal være mig, der spiller den på den her. Ja. Og så har jeg vist også sagt noget om en server inde på min første video. Det bliver sikkert ikke til noget, men hvis det nu skulle gå hen og blive til noget, så skal jeg nok skrive serveren, når den kommer op. Men ja, grunden til at den nok ikke bliver til noget, det er på grund af den computer, jeg skulle have gjort det på. Den er ikke rigtig klar til det, eller hvad man skal sige. Den har nogle fejl. Og selv plus at ham jeg gider at lave den sammen med min fætter, han har også tænkt sig at bruge penge på det, og det tænker jeg, det er da åndssvagt, når du kan lave en server, der er gratis. Og det er der mange, der siger, jamen det kan du ikke. Det er simpelthen nej, det kan man altså ikke. Og jo, det kan man godt. For jeg har lavet en før, og folk har været inde på den. Men min computer, den var simpelthen for ringe. Mest af alt på grund af, at det var ikke nogen gamer-computer, det var bare en helt almindelig standard computer, som alle de sådan set kan bruge. Altså som ens forældre de bruger. Og det var ikke lige det smarteste at gøre det på. Der er bacon. Hold da kæft, det tidsspring. Nå. Så meget bacon. Ved du hvad, vi skal lave noget indhandling. Ja, ved du hvad. Vi tager en pause for mig, og så bygger vi så videre på det der. Det er den samme farve også. Jeps. La. Sådan der, så burde vi gerne have nok at lige om lidt. Det er sådan der. Ja. Jeg har lov til at lave videoer, men det er sådan set betingelserne for at se den. Det er, at man skal kunne bære over med det. Betingelser, der fuck. Nå. Men det er også den eneste grund til at lave det. Så kan I se, jamen, så kan I også lige spole lidt, og så, ja. Og for det andet, så redigerer jeg heller ikke mine videoer, så I skal ikke tage jer af en skid. Hvis jeg siger noget forkert, ja. For eksempel nu, så indtil videre, så har jeg bare talt i spawner, og det må jeg undskylde, men ja. Det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Det er bare sådan der. Det må jeg leve med. Skriv der i chat, og så spol videre, hvis I ikke gider at se mere. Det er bare sådan, yes. Okay, jeg kan ikke engang huske, hvad jeg selv har sagt. Ja, igen, bær over med det.
Okay, nu skal jeg være helt sikker på, hvad jeg siger her. Hvis I har nogle idéer, så skriv det i kommentarer. For eksempel til farm. Hvis jeg begynder at lave en farm nu, eller en grisestal, eller hvad, ja. Jeg har lige været på landbrugsskole, så det er rimelig sjovt at sige. Så sig, jamen det der, det kunne du have gjort bedre. Så skriv det. Hvis jeg laver en farm, jamen det der, det kunne du have gjort bedre. Så skriv det. Alt hvad jeg kunne have gjort bedre, alt hvad jeg også jeg kunne have sagt og sådan noget. Så skriv det i et chat. For jeg lærer jo ikke noget. Det siger min lærer også. Jeg lærer ikke noget, hvis man ikke fortæller mig, hvad det er, jeg gør forkert. Nå ja, igen, jeg gør noget forkert. Jeg skulle ikke have dræbt de gris. Jeg skulle lave bacon ud af dem. Altså, avle på dem, og så lave bacon ud af dem efter. Der er vist også noget med, at der kommer en ny update her på et tidspunkt. Og den er vist lige rundt om hjørnet, men jeg kender ikke så meget til den lige nu. Jeg håber, den kommer. Ja, det kunne være dejligt, hvis den kommer. Okay. Jo, det var sådan, man lavede den. Så der kommer lige noget skratten igen. Ja, sådan der. Nå. 16 sticks. Ved du hvad, vi laver en farm lige her. Så kan de både være i læ, plus de kan en masse andre ting. Sådan der, nu har de deres læ. Plus de har udsigter ud til havet. Jeg burde, eller floden. De burde ikke kunne svømme under et hegn, hvad der er derude. Det finder jeg i hvert fald hurtigt ud af. Sådan der, smukt. Det er det godt nok ikke, men bum. Okay. Der kommer der tegn, så kommer der 2 lurer der. Sådan der. Så kommer der noget nyt, og så kommer der igen. Der er fjernet. Så lige sådan der. Hvorfor satte jeg 2? Ja. Nu skal jeg se, hvor lang tid jeg har streamet indtil videre. Ja, 12 minutter. Så lige om lidt, så siger jeg godnat herfra, for mit vedkommende i hvert fald. Og så håber I vil skrive noget i kommentaren, for jeg vil lære noget nyt. Så sker der for mit headset, med min højttaler. De er simpelthen så dårlige lige nu. De er ikke søde mod mig. Nå. Nej, der. Sådan der. 4, 1, 2, 1, 2. Nå ja, vi skal bruge 2 af dem. Sådan der. Det kan også godt være, at jeg taler for meget, så skriv det. Jeg vil lære noget nyt om Minecraft. Jeg kender allerede meget til det, men som sagt, man kan altid lære noget. Altid. Ja. For lavet noget grisefarm, det får jeg sikkert lavet i morgen. Sådan, hop ned med dig, gris. Hop ned med dig, hop ned med dig. Dygtig! Min helt egen gris, og jeg har ikke engang selv fanget den. Prøv at se, den er så glad, den hopper. Sådan. Sådan skal det gøres. Nå, klokken er 10. Jeg skal tage i seng. Sov godt, og håber I nyder jeres dage, hvornår I nu end ser den. Ja, sikkert om 2 år. Fuck det. Ja. Håber I vil kunne lide min video. Og selv hvis I ikke kunne, så sig, hvad jeg skulle gøre lidt bedre. Så I har ingen undskyldning for ikke at kunne lide min video, hvis I ikke skriver noget i chat. Så. Moin. Okay, den gad ikke. Nå ja, jeg kunne bare gå sådan her.